150 vlogs. Wow. Godmorgen. Jeg er lige blevet færdig med at redigere. Klokken er 8:15. Lige nu skulle der faktisk dukke en gut op med et trommesæt. En elektronisk trommesæt. Det er noget, vi gerne ville have til børnene i meget lang tid. Det er noget, de gerne selv har ville have, så nu får de lov til at købe et. Jeg fandt et til 500 kroner, 550 kroner på BBA. De får lov til at prøve, og det skal nok blive godt. Så nu går jeg lige og venter på ham gutten. Nå, det kan man da kun kalde praktisk. Der kom et trommesæt. Så 550 kroner. Ved du hvad? Det er sgu købt. Så der er hængetomtommer, der er... Hvad hedder det? Er det ikke reelt set? Fuldstændig det samme, hele vejen rundt. By the power of editing, jeg har samlet trommesæt. Det glæder jeg mig lidt til at prøve. Godt så, der var kun lige et enkelt kabel, der skulle løjes. Hvor forbindelsen var gået på. Så det er i og for sig okay, det kan jeg hurtigt lige selv fikse. Så lækkert, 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 lækkert. Alt var der, alt sidder som det skal. Det var samlet lidt forkert, så det har jeg rettet på. Jeg skal bare lige løje det her, og så tror jeg skal ind i byen. Fordi jeg skal finde nogle trommestikker. Jeg har fået løjet det, der skulle løjes. Det hele virker nu. Nu skal jeg bare have nogle trommestikker. Så om 5 minutter går jeg ud af døren, tager en bus. Tusser ind til 4Sound og køber nogle trommestikker. Fordi det nytter ikke noget at sidde med grydeskære. Det er altså, fint at teste med, men ja, trommestikker. Hold nu kæft en busstur. Det tog næsten en halv time at køre herind. Sikkert noget lidt lort. Nå, jeg har 20 minutter-ish til lige at nå at købe det. Jeg skal altså nå en bus den anden vej, så jeg skynder mig. Ej, nå, trommestikker. Op. Okay. Fantastisk. Er det noget, du skal bruge hjælp til? Nej, det er til ungerne, og det skal være det billigste. Ja, jeg har nogen til 39 kroner der. Det burde være ideelt. Ja. Ah, jeg får en hånd her. I gør den indtil trommerne er sådan rimelig låst. Ja, det. Så vil jeg hoppe bag ned til det. Super nøje med, at der er nogen, der ikke tager det. Ja, selvfølgelig. Ja, der er jo en 250 milliarder vælge imellem. Hvad var det, vi sagde? The jungle is real. 39. Ups. Sådan set. Jeg fik det, jeg skulle bruge. Nu skal jeg bare lige ned og betale. DD 200. Ja. Okay, de lå ellers til sådan en bøtte med 39. Okay. Som den eneste, der var deroppe. Ja, lige dem her, de står til 79. Hvis det er dem til 39, så kan jeg godt finde et par til dem. Det må du meget gerne. Ja. Det er en af dem, jeg skal bruge, fordi alright. Det gør nul forskel for mine unger. Og føj, der er varmt. Nå. Efter mange komplikationer fik jeg min trommestikker. Nu vil jeg stryge over til en bus og hjem igen, fordi jeg skal ikke være inde i bilen i dag. Puha, det var med varmt. Jeg kom hjem, jeg fik nogle så billige trommestikker, som man nu kan få. De virker, de er der. Børnene bliver lykkelige. Nu skal jeg lige have flyttet det her ovenpå, tror jeg. Fordi det skal ikke stå i køkkenet. Jeg fik installeret trommesættet ovenpå. Jeg hører noget sådan pækket i baggrunden. Man smelter jo sådan en dag som i dag. Jeg skal egentlig ned og træne. Klokken er 1:30. Jeg har ikke lyst. Jeg skal lige have fundet på noget bedre med kablerne.
Fordi lige nu er det sådan lidt kabelmareridt hernede. Men i sidste ende skal det nok gå. Det er nok ikke det permanente sted, men nu står den der, så børnene kan lege med det. Jeg skal lige skynde mig op på skolen. Jeg er super forsinket på den. Ja, der er forældrekoncentration. Forældrekonsultationsting i dag, så der skal jeg op nu. Jeg skal lige skynde mig op på skolen. Jeg er super forsinket på den. Ja, der er forældrekonsultationsting i dag, så der skal jeg op nu. Hvad så, Puk? Det er dit og Hugos. Oh my god. Der er simpelthen for varmt til noget som helst i dag. Alt står stadigvæk åbent derhjemme, og der er stadigvæk... Tager du lige din hjelm med ned, skat? Jeg får mig. Nu har I fået et. Så er der glade børn. Det er godt. Så er Hugo også kommet til. Det er godt, der er hovedtelefoner til. Det larmer lidt, men det går nok. Det her det er sjovt for hele familien. Mine kan heldigvis ikke høre mig lige nu, men det er ret morsomt. Han dukkede op. Jeg pegede den rigtige vej, selvom jeg kiggede i skærmen. Jeg er stolt af mig selv. Jeg har smidt trøjen, fordi det var simpelthen for varmt. Ja, nu har vi sparket børnene ud, for nu gider vi ikke høre på blak, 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 blak længere. Så det er dejligt. Du ved godt, du har kun der selv at takke, ikke? Ja, jamen, det er min egen. Altså, jeg ligger, som jeg har ret. Jeg har selv købt den. Det er også fint. Det larmer ikke særlig meget, jeg kan tage hovedtelefoner på. Men stortrummen skal lige indstilles, så de ikke sådan tramper i den hver gang. Så, yes. Vi er i gang med at lave mad. Den står på, hvad hedder det, står på tærter igen. Nu prøver vi mad, feta og så videre i. Se om det ikke bliver bedre. Det er awesome. Nu skal jeg have en Hugo ud af badet, for han har stået der længe nok. Maden er egentlig færdig. Der er den ene tærte. Karoline har taget den med anden med udenfor. Jeg skal have en trøje på. Og så slog det mig. I dag er vlog nummer 150. Det er næsten et halvt år. Det er fandme fedt med lang tid. Altså, der mangler en lille måned, så er det et halvt år. Men 150 vlogs. Det er jo for tosset. Sikkert larm. Nina. Hej. Hun dukkede op i vores have. Kom lige. Hun er virkelig vældig kær. Og Folmer, han hader os lidt for det. Fordi han er blevet lukket ud nu. Vi prøver lidt på at finde ejeren. Hun er meget, meget glad for mennesker. Det er altid noget. Ja, jeg kan lige læse et skilt. Mysteriet om hunden er løst. Den bor herude. Ja, hej Molly. Vi skal nok gå hjem med dig nu. Vi går lige over med hende. Sådan der. Jeg render stadig rundt med den her latterlige frisyre, fordi der er simpelthen for varmt tandet. Det her hår og varmt vejr. Men er jo 150 vlogs. Det er sgu sådan lidt tosset. Det må jeg ærlig indrømme. Da jeg gik i gang med det her, havde jeg egentlig ikke regnet med, at jeg ville nå 150. Min plan var at lave 100. Der er en Louis. Anja er også. Så jeg kan kun sige tak til alle jer, der har fulgt med. Og vi fortsætter til vi når 365 i hvert fald. Og gerne videre end det. Så ja, 150 skat. Hvad siger du? Jeg synes, det er sejt. Jeg synes, det er lidt sindssygt. Men anyhow, vi sætter os til at game her lige om lidt. Og så sker der sgu ikke mere i dag. Så igen, awesome I ser med. Og så ses vi i morgen en gang.